Nu kommer der en video, hvor jeg kort og præcist vil hjælpe jer med at få lavet en skabelon til jeres dansk historieopgaver. Og når I har set videoen, så vil I altså have en fornemmelse af, at I faktisk allerede er begyndt at skrive på selve opgaven. Så meningen er, at I åbner et tomt Word-dokument og gør præcis det samme, som jeg gør. Så I skal skrive alt det ned, som jeg skriver ned. I skal starte med at åbne dokumentet og give det en titel, og jeg kalder det bare dansk historieopgaven, og skriver mit navn i en parentes, så ved jeg, at jeg kan finde den igen. Så starter jeg med at tjekke, at jeg enten skriver i Calibri eller i Times New Roman, som er de to skrifttyper, der er godkendt. Og så sikrer jeg, at jeg skriver i skriftstørrelse 12. Jeg sikrer halvanden linjes afstand, og jeg sørger for at sætte sidetal på med det samme, så jeg ikke glemmer det. Så går jeg herop og dobbeltklikker og skriver sidehovedet med mit navn, årstallet for opgaven og hvilken titel min opgave nu skal have. Titlen er også vigtig i forhold til at lave forsiden, som er det første, I skal gøre. Titlen, det kan godt være, at I ikke har den på det her tidspunkt. Så venter I bare med at lave den, til I har fundet på noget, der er godt lidt senere. Så skal der være et forsidebillede, der er relevant i forhold til de opgaver, I skal skrive. Så skal der stå, at I skriver opgaven i dansk og historie, og at I har fagene på A-niveau. I skal skrive navnene på jeres vejledere, og I skal skrive, hvad I selv hedder, hvad skolens navn er, og hvilket måned og år opgaven er lavet i. Så er forsiden færdig. Den her side 2, den holder vi fri, fordi der skal indholdsfortegnelsen være, så der springer I simpelthen bare ned. Indledningen er opgavens første afsnit, og der præsenterer man det overordnede emne, og man præsenterer lidt mere præcist, hvordan opgaven skal besvares. Så alle afsnit skal have et nummer, og fordi indledningen det er det første afsnit i opgaven, så hedder det nummer 1. Og overskriften, det skal være overskrift 1, typografien. Og det skal vi altså gøre fra start af. Alle overskrifter skal have en typografi, fordi ellers så ser det ikke rigtigt ud, når vi laver vores indholdsfortegnelse. Så hopper vi herned, og indledningen får sin helt egen side. Typisk så skriver man nok ikke mere end en halv side i en DH-opgave, men den skal stå på sin egen side. Så går vi ned på side 4, og der har jeg kopieret opgave eller spørgsmålet ind fra selve Dansk og Historiekompendiet. Der ligger den på side 4, der kan I se opgaveformuleringen. Og der har jeg bare lige kopieret etteren ind og sat ind. Og det er min overskrift lige nu, men den overskrift, den laver jeg om senere hen. Men det er bare fordi, at så sørger jeg for at holde fokus på, hvad det er for et spørgsmål, jeg skal besvare, mens jeg skriver opgaven. Og når jeg så har skrevet opgaven, så finder jeg på en lidt bedre overskrift end den her, der er 3 linjer lang. Og den giver jeg også en underoverskrift, og den skal have overskrift 1, ligesom indledning. Så laver jeg nogle underoverskrifter, og jeg ved jo ikke, hvad de underoverskrifter skal hedde endnu, så jeg skriver bare underoverskrift og nummererer dem selvfølgelig. Og så sørger jeg for, at de har overskrift 2. Alle mine underoverskrifter skal have typografien overskrift 2. Og dem finder jeg på også, når jeg har skrevet opgaven. Det er bare for at huske mig selv på, at jeg skal have underoverskrifter. En opgave uden underoverskrifter, den er slet ikke til at holde ud at læse. Der skal være en god struktur, så man holder sin læser i hånden. Så skal jeg skrive spørgsmål 2, som er det danskfaglige spørgsmål, så det kopierer jeg også lige ind. Og som sagt laver jeg den om, altså jeg laver overskriften om lidt senere. Og den giver jeg også overskrift 1, fordi det er en stor overskrift. Sådan der. Og så gør jeg det samme som før. Jeg skriver underoverskrift. Og fordi så husker jeg mig selv på, at jeg skal have dem. Sådan der. Og så giver jeg dem lige den her overskrift 2 som typografi. Godt. Så kommer vi til det sidste spørgsmål, hvor dansk og historie jo smelter sammen, så det er ikke, det er begge fag, der skal inddrages der. Og den ser sådan her. Den skal have nummer 4. Og overskrift 1. Sådan der. Og igen, jeg laver underoverskrifter. Og det gør I også, så I er sikre på, at I ikke glemmer det. Skrift 2.
så er vi nået ned til, at hele opgaven har skrevet sig selv. Det tog ikke ret lang tid, det har kun taget 5 minutter. Og jeg skal have skrevet en konklusion til min opgave, og konklusionen, den skal have nummer 5, og den skal også stå på en side helt for sig selv og overskrift 1. Og så skriver jeg, hvad jeg har fundet ud af. Og her er det vigtigt at huske, at det spørgsmål, man skal konkludere på, det er jo faktisk det overordnede spørgsmål, som vi har formuleret her. Det, man kalder sin problemformulering. Så man skal ikke begynde at konkludere på, hvad man har fundet ud af i hver enkelt opgave. Det er sådan det overordnede spørgsmål, man skal besvare. Så det gør jeg, og så springer jeg i nogle side ned. Så er jeg endt helt hernede. Og den skal så hedde litteraturliste. Det er jo ret vigtigt. Alle opgaver skal have en litteraturliste, hvor man kan se alt det materiale, der er anvendt i opgaven. Ja, og hvordan I helt konkret skal lave litteraturlisten, det kan jeres lærer fortælle lidt mere om, men der er også en måde, den skal fx altid opstilles i alfabetisk rækkefølge, hvor man tager efter forfatterens efternavn. Ja, og så skal den også inddeles, sådan at man har en inddeling, der hedder, hvis man bruger bøger, det ved jeg ikke, om der er nogen, der gør længere, men så skal der være bøger og artikler, hvis det er nogen, man finder i aviser, så skal der være en, der hedder hjemmesider. Så på en eller anden måde, så strukturerer man faktisk også sin litteraturliste. Så kan det også være, at man har nogle bilag, og dem sætter man ind her. Og de skal altså også være med i, de skal nummereres og være med i indholdsfortegnelsen. Så de skal også have en overskrift. Og det er dem her, de skal have overskrift 2. Så er opgaven færdig, og jeg skal have sat min indholdsfortegnelse ind. Den er her på side 2, og det gør jeg ved at sige indsæt. Der, undskyld, I skulle hen under referencer, så trykker I indholdsfortegnelse, og så tager I bare den første og den bedste. Så ser det sådan her ud, og så har jeg simpelthen et overblik over, at min opgave den ender med at fylde 8 sider. Og at alle mine underoverskrifter er med, og overskrifterne er med, og det ser smadret godt ud. Sådan en indholdsfortegnelse her, den står knivskarpt. Så nu håber jeg, at I er blevet klogere på, hvad for nogle afsnit, der skal være med i jeres DHO-opgaver. Rigtig god arbejdslyst.